Og så kommer vi til en aminosyretest, som er en blodprøve, en blodprøve i, eller hvad hedder sådan, priktest hedder det, i fingret. Så alle næsten vil jeg sige, der er nogle andre tester også, men de tester, jeg kommer med her, det er nogle tester, som i bund og grund bliver sendt hjem til jer med posten, og så laver I det der hjemme selv. Og er det nogen, som ikke kan prikke sig i fingret, så skal jeg nok komme hjem og hjælpe. Men det jeg vil sige, at alle de her tests bliver sendt hjem, så der er ikke noget, I skal ikke noget sted, så det er noget, I gør derhjemme, og så bliver det sendt til et laboratorium. Men I skal bare igennem mig, for det er igennem mig, for så skriver jeg ind i et system, og så bliver det sendt her. Men det, der skal til, det er, at I skal skrive, hvad I gerne vil have hjælp til, så skal jeg nok finde ud af testen, og jeg er adresse, så skal jeg nok blive sendt hjem til. Aminosyre. Jamen, aminosyre er også meget spændende. Kroppens byggesten. Jeg har altid sagt det der med aminosyre, til eksempel. Mennesker, som har misbrug i familien. Ved, faren eller moren har haft en misbrug. Det ligger i familien. Man må måske ikke selv have fået det. Men man har et sådan lidt misbrug på at, hvordan skal jeg sige det, misbrug ældre, om det så i sig selv, eller for meget sukker, og for meget cola, eller for meget sodavand, eller misbrug, som måske ikke betyder helt det store, men man kan bare mærke den der med, at jeg synes altså ikke, det er så sjovt at stå og gemme mig, når jeg spiser mit slik, eller du ved. Så vil jeg altid gå ind og sige, at det er et mangel på aminosyre. Det er et mangel på et eller andet i en krop, som ikke fungerer, som det skal. Det er kroppens byggesten. Altså der er et eller andet protein, som ikke fungerer, som er i et eller andet ubalance. Det man går ind og tjekker her, man går ind og tjekker faktisk 11 forskellige aminosyre i kroppen. Ud fra den her testen, til eksempel, der går man ind og tester også, for der er til eksempel også de mennesker, som træner rigtig meget og gerne vil også bygge muskler, eller du ved, man kan faktisk få sit eget specialdesignet aminosyreblanding, som kroppen selv, altså eksakt det, din krop har brug for. Så jeg vil sige, mennesker, som får utrolig hurtigt, eller blå mærken til eksempel, eller har det der misbrug-gen, som man kalder det, så ligger lidt i familien, og som, det kan selvfølgelig også, eller det hænger også sammen med den psykiske billede til eksempel, at man ikke, hvordan skal jeg sige, der har det så godt psykisk, eller man bliver ved med hele tiden køre rundt i det, så er det også en rigtig god idé at få taget en aminosyretest. Selvfølgelig kan vi få det her i rigtig meget mad, men vi kan ikke spise os til det, vil jeg sige. Men selvfølgelig er det en god idé at spise sundt, men jeg tror ikke på, at vi kan spise os til al den her aminosyre. Men til eksempel mennesker, som har, hvordan skal jeg sige det, mennesker, som har depressioner eller angst eller sådan, der er det altid en god idé at gå ind og kigge på aminosyren og sige, jamen hvad er det for mangel, du har? Og jeg ved, mange derude, de ved eller med tryptofan og sådan, men eksakt hvad er det, hvor meget har man brug for til eksempel? Men det går ind til eksempel på energiproduktion i cellerne, kontrol og transmission af nervesignaler, regulering af muskelaktivitet, regulering af hormoner også, til eksempel, når man har noget med hormoner. Så der er, du ved, til eksempel også her i en periode med akut stress, nedbrydes proteiner i kroppen 20% hurtigere end normalt, samtidig med kroppens behov for protein øges. Så det er derfor, at nogle mennesker til eksempel har det der, du ved, at når de vågner om morgenen, så har de faktisk, brug for kød. De vil gerne have eller en form for kød om morgenen, så har de det bedst. Og det er det også det der med at finde ud af, jamen, om det er det, der skal til, så skal du selvfølgelig gøre det. Men det er også godt at finde ud af det her, jamen, hvad er det for noget, så jeg har nogen mangel. Men det er ikke noget, jeg synes jo, det er ikke forkert, og jeg synes jo, at man skal spise kød om morgenen, eller protein om morgenen. Det ender af bare, at der er måske nogle mennesker rundt omkring, som synes, det er meget, meget mærkeligt, og de har måske et tarmsystem. Men så er det et tarmsystemproblem i stedet for et aminosyreproblem. Men man kan opnå selvfølgelig øge energi, bedre immunforsvar, positiv humør, større udholdenhed, stabilitet, søvnløshed og så vægttab. For der er jo
forskellige proteiner til de forskellige ting. Ja. Jeg kan ind og se en gang, om der er nogen, som spørger om noget, som jeg kan svare på lige på slut. Godt. Dum, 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 dum.